Hey guys, og velkommen til den her vlog. Så i dag der er det onsdag den 22. marts 2023, og i dag der vil jeg vlogge. I dag der er det sådan lidt en typisk arbejdsdag for mig, hvor der sker ret mange ting sådan ude af huset. Der skal i hvert fald ske nogle ting, så jeg synes det kunne være hyggeligt sådan at tage jer med på sådan hele min dag. Jeg vågnede klokken 7:30, og jeg er så glad for, at jeg er begyndt at vågne til den tid. Jeg ved ikke, om I kan huske, at jeg sådan var mega ked af, min døgnrytme var så fucked up. Altså, jeg vågnede klokken 10-11 hver dag, og kom først i gang med dagen klokken 13, og sådan, ej, det var bare for meget. Men nu vågnede jeg altså 7:30, og så har jeg siddet og facetimet med min kæreste. Han er jo i Australien, og sådan, der er 10 timers forskel, så når jeg vågner, har han aften, og det er der, vi kan snakke sammen. Først det eneste tidspunkt, så. Klokken den er blevet lidt over 8 nu, og det, der skal ske her om morgenen, det er, at jeg skal til sådan et morgen-event hos Carla Mikkelborg. Hun holder nemlig et event omkring sådan en dagbog, som jeg tror, hun har lanceret. Det kan vi se mere om, når vi skal derhen. Men det starter allerede klokken 9, og så er det sådan et morgenmads-event. Så jeg behøver faktisk ikke at spise morgenmad herhjemme, tænker jeg. Det tager mig 10 minutter at cykle derhen, så jeg synes egentlig bare, at vi skal hoppe ud af sengen og komme i gang med dagen. Da jeg facetimede, der stod jeg også lige og krøllede mit hår, bare fordi det havde jeg virkelig brug for. Selvom min mor har sådan mega store slangekrøller fra den naturlige side, så har jeg altså bare fået min fars lidt flade fehår. Så nogle gange er mit hår sådan ret bølget og stort i det, og andre gange er det bare sådan tyndt og flat. Men så hjælper det mig bare sygt meget at få mit volumen igen, når jeg lige sådan krøller det. Jeg bruger by the way det her Curl Wand fra GHD. Jeg tror det hedder Curve Wand, fordi det laver nemlig ikke sådan nogle kæmpe krøller, det laver mere sådan nogle lidt flotte bølger-agtigt. Det er så pænt. Hvis jeg skulle nævne en ting, jeg savnede ved at være på isotretinoin-piller, så skulle det være, at man aldrig får fedtet hår, fordi det gør jeg nu. Så der er altså også gode ting ved at være på de piller. Så det er godt, der findes tørshampoo. Jeg får by the way mega meget nostalgi af at bruge den her. Man brugte den bare i 2013, da den her og Cherry sådan kom til Danmark. Så den dufter bare sådan af den tid. Klokken den er 8:30, så jeg har lige et kvarter. Det passer perfekt med, at jeg lige skal finde et outfit og pakke en lille taske. Jeg vil nemlig gerne lige i fitness også. Den her video den er nemlig også lavet i samarbejde med I Can I Will. Så jeg har fået bestilt nogle ting hjem denne gang, som jeg lige tænker, at vi kan unboxe, når jeg kommer hjem igen. Og så har jeg altså også en rabatkode til jer. Men bare hæng på her i vloggen, så skal det nok komme. Jeg synes altid, det er lidt svært at finde ud af, hvad man skal have på. Ej, der er faktisk sådan et ret fedt sæt, jeg har modtaget fra Envy. Det er sådan et her sæt, og jeg elsker sæt. Det kan faktisk godt være, at jeg skal have det på. Det er sådan ligegyldigt, hvilket sæt man bruger, så er det bare sådan gennemført, fordi det er et sæt. Det er det her sæt, og det larmer lidt. Jeg er virkelig også blevet sulten. Jeg prøver lige at drikke så meget vand, jeg overhovedet kan lige nu. Hvor er det koldt? Wow. Jeg er klar til at gå nu. Jeg er lige hoppet i det varme tøj, fordi jeg skal ned og cykle. Og så har jeg også lige pakket noget fitnesstøj hernede, fordi jeg også gerne lige vil i fitness bagefter. Det er nemlig lang tid siden, jeg har været der. Jeg skal bare komme ned til cyklen. Til event hjemme hos Carla, og det var simpelthen så hyggeligt med en masse seje, inspirerende damer. Damer med en masse inspirerende kvinder. Vi sad og fik sådan en runde hver, hvor Carla hun sådan introducerede os til de andre. Det var bare vildt spændende, fordi man sådan lærte de andre kvinder at kende sådan på sej måde. Men nu står jeg hernede ved min cykel igen, og jeg tænker faktisk, at jeg vil cykle i fitness. Klokken den er 20 minutter i 12, så det er stadig sådan formiddag, hvilket er luksus. Men man skal jo også lige pleje sig selv, så jeg tænker lige, at jeg vil cykle derhen. Det tager måske 12 minutter eller sådan noget herfra. Hvorfor er det, at det altid skal begynde at regne, når jeg cykler den her rute? Jeg har virkelig cyklet mange gange, hvor det har regnet. Men nu er jeg fremme. Jeg er lige kommet hjem efter at have cyklet i regnvejr. Jeg er seriøst drivvåd. Jeg er vitterligt gennemblødt. Jeg har cyklet for meget i regnvejr, og jeg gider ikke cykle mere i regnvejr. Den her jakke, ikke? Den har været gennemvåd 10 gange eller sådan noget. Sådan, jeg nægter seriøst at cykle i regnvejr. Det er vitterligt ikke det værd, og jeg er kold.
Aldrig mere cykle i regnvejr, så er jeg ligeglad med, hvad jeg skal. Jeg skal aldrig cykle i regnvejr. Det er også bare et projekt hver gang, fordi alle ens ting bliver sådan våde. Klokken er 20 minutter i to nu. Jeg tænker faktisk lige, at jeg hopper ind i en varm bruser. Det har jeg virkelig brug for lige nu, kan jeg mærke. Så fordi det her våde kold, at jeg skal også tisse. Jeg startede ud og spørge med at spille vand ud over mig i fitness, så sådan, jeg var helt våd. Bliver man også lidt kold af. Jeg skal også virkelig snart til frisøren. For det der er, det er, at jeg fik jo det der sådan lidt brunere hår, eller i hvert fald det lidt mørkere hår her i september. Og så har jeg så fået en refill her i december. Men det der er sket nu, det er, at jeg har lyst hår. Brunt hår, lyst hår, fordi jeg er jo normalt lyshåret, så jeg har fået lyse udkroninger. Og jeg tror, at det der med, at jeg synes, at mit hår hele tiden er fedtet, jeg tror, det er fordi, det ligner det fedtet. Fordi jeg har det her sådan mørke lige her midt på. Og jeg snakkede jo også om, at mit hår, det er blevet utroligt tyndt. Sådan, jeg havde faktisk virkelig stort, sundt, voluminøst hår. Jeg kan lige finde et billede af det, for det er faktisk ret sindssygt. Jeg får lige ordnet det, så det ikke, så jeg ikke har sådan noget brunt hår midt i mit hår. Så det får jeg ordnet, og så skal jeg seriøst ikke farve det igen, så jeg forhåbentlig får mit gamle hår tilbage. Der går så nok ret lang tid. Det her, det var mit hår engang. Som I kan se, så er det sådan rigtig stort og fyldigt, og man kan se, det sådan er tykt, og sådan, der er meget af det. Og her, der havde jeg sådan aldrig gjort noget ved mit hår. Jeg havde faktisk lige fået det klippet, fordi det var blevet rigtig langt, men jeg havde aldrig fået det farvet eller noget som helst. Klip til, hvordan det ser ud nu. Det er forfærdeligt. Det her var taget, der Emilie og jeg ville ud at rejse. Prøv lige at se en forskel. Altså, jeg kan tude over det. Det er jo, altså, det er så vildt. Altså, hvor tyndt og slidt det er blevet. Fordi engang var det sådan her, og det er seriøst det, jeg skal have tilbage. Og jeg tror bare, jeg skal have det farvet tilbage sådan til min rigtige farve, så jeg ikke behøver at farve det. Fordi så får man heller ikke udgroninger eller sådan dit og dat. Så jeg skal lige have touchet det brune op her, så det ligesom er væk. Og så skal jeg bare have mit naturlige hår, og så skal det ikke farves. Det skal ikke dit, det skal ikke dat. Det skal bare få lov til at gro og blive sundt igen, fordi hold kæft, jeg savner det. Jeg tror virkelig også, at den eneste sådan vej til et sundt hår, det er bare, at man vitterligt lader det være. Så ja, det har jeg simpelthen besluttet mig for. Den her dag, den er noget for sig. Klokken er blevet 14, og jeg forstod ikke, hvorfor jeg fik så mange beskeder. Jeg skal hen til sådan et PR-bureau, og jeg havde skrevet klokken 15 i min kalender. Jeg ved virkelig ikke. Jeg har også allerede aflyst den anden aftale, jeg havde, fordi jeg kunne ikke nå tingene. Altså, jeg lige kom ud af badet. Ej, jeg troede lige sådan, jeg havde tid til at gøre mig klar og få lidt frokost. Min mave er så sulten, den rumler. Fordi jeg skal derhen sammen med Angelica og Emilie, så sådan, de er også derhenne, så... Okay, ikke noget lige nu. Men jeg er nødt til at gå ud af døren nu. Okay, aldrig har jeg skyndt mig så hurtigt ud. Eller i tøjet, og jeg er nødt til at gå nu. Nu er jeg lige kommet op til Noise PR. Jeg har faktisk aldrig været her. Vi har Emily. Hello. Long time no see. Yes, I've missed you. Oh, Angelo. Hello. Yay. Så vi skal kigge på nogle Levi's jeans og sådan noget. Det bliver vildt fedt. Jeg har faktisk aldrig haft et par. Har du ikke? Ikke? Nej. Så must. Altså sådan uden pis, det er altså en god model. Det er den bedste model. Ja. Ej, glæder mig. Ej, Emilie, jeg sådan... Okay, Emilies kæreste arbejder på Joe, og de har sagt, at jeg skal prøve deres brownie. Og hun har taget en med. Og den er fucking god. Det må bare sige, at det koster så 20 kroner. What? Ja. Okay, men så er den også betalt, ikke? Fandme i orden. Altså, men den er god. Den er fucking god. Ja. Altså, den er fucking god. Du skal smage den. Vi er oppe på en masse Levi's jeans, fordi at Levi's, de fylder 150 år, tro det eller ej. Jeg har lige prøvet de her jeans på, og de sidder mega godt. Overvej dem lige. De er sådan lidt baggy i det-agtigt. Og så kan jeg bare godt lide, hvordan de falder på skoene og sådan bare ser ud. De ser sygt seje ud. Så der bliver prøvet bukser. Hvad er det for nogle, du har på? Det er den, jeg har på sidste gang. Lige fuck, jeg har fået. Ej, nice. De er lidt store, men jeg kan godt lide, når de er store. Ja, same. Jeg har vi twinnies pants på nu? Ja, det tror jeg. Ej, hvor ser det cool ud. De er fede til dig. Ja, ikke? Jo, det er en så pænt wash. Du er så tan. Er jeg tan? Ja, du er altså lidt tan. Så har jeg din trampersko på. Er det tan? Det er Vapor Max. Nå. No. Men det ligner lidt tan. Boom, boom, boom. Nu har vi prøvet en anden wash, en mørkere en. De ser også seje ud. Men de har fucking fået dem her. Ja. Nå, vi er som sagt oppe på sådan Noise PR, og det er synes kæmpe lokaler. Altså, jeg har aldrig oplevet mage. Jeg har lige fået en rundtur med alle de her nyheder og ting, der kommer til mig og efteråret og alt muligt. Så har vi lige udsigten her. Angel har lige prøvet den her kjole, og den var seriøst så flot. Mega lækker kjole. Så. Og så har vi alle sammen fundet nogle lækre Levi's jeans. Det er min første jeans. Jeg har nemlig aldrig ejet et par Levi's jeans, så det er mega fedt, og de sad bare vildt godt. Det var det første jeans, jeg tog på, så var jeg bare sådan solgt. Nu er vi i metroen, og vi skal bare hjem. Det var hyggeligt, piger. Det var så hyggeligt.
Okay, så nu er jeg kommet hjem, og det var mega hyggeligt. Men jeg tænker altså, at vi skal få unboxet det her, som jeg har bestilt hjem fra I Can I Will. Hvis der er nogen, der ikke ved, hvad I Can I Will er, så er det altså det her træningsmærke, som laver træningstøj og sokker, undertøj, sådan alt, hvad træning indebærer. Jeg træner næsten kun i I Can I Will, og jeg elsker det her mærke. Jeg har altså også en rabatkode til jer, som giver jer 20%, og det er massen 20. Rabatkoden, den vil være gyldig i en uge fra nu af, og den gælder ikke på det, der hedder Outlet og Ung Cancer inde på deres hjemmeside. Men alt andet gælder den altså på, og der vil være en link ned i beskrivelseboksen, så hvis du mangler lidt nyt træningstøj, så kan du altid tjekke det ud. Du kan i hvert fald spare 20%. Lad os lige se, hvad jeg har fået bestilt. De laver også noget virkelig fedt joggingtøj. Altid sådan det joggingtøj, jeg har haft på, der har folk altid efterspurgt, sådan, hvor det fra, og det er fra I Can I Will. Så jeg har også bestilt nogle nye grå joggingbukser. Det er altså sådan nogle helt basic grå joggingbukser, og det kan man jo altid bruge. Jeg har dem her i en størrelse large, fordi jeg kan godt lide, hvis de sidder sådan lidt oversized på mig. Og så er det bare perfekt at have sådan nogle her til, når man skal til og fra fitness. Altså jeg har altid kæmpe joggingtøj over mig, og så har jeg bare mit fitnesstøj indenunder. Så har jeg også bestilt sådan en her hoodie zipline-ish. Lynlåsen går ikke sådan hele vejen ned, som I kan se her. Den er seriøst så blød. Altså, wow. Ej, hvor den blød. Jeg har min i en størrelse medium, og den er sådan lidt cropped i det. Jeg ved ikke, jeg synes bare, at den ser ret sej ud. Og igen, sådan en, man lige kan have på over, hvis det er lidt koldt i fitnesscenteret for eksempel. Så har jeg bestilt fuldstændig den samme, bare i brun. De har, by the way, også en hætte her, som I kan se. Og det er igen også bare sådan en, der er vildt rar at have. Og igen, den er mega blød og sådan lidt cropped i det og sådan. Den har jeg også i en medium, og jeg glæder mig til at have de her på. Så har jeg bestilt en t-shirt, fordi jeg mangler t-shirts at træne i. Nogle gange så kan jeg bare godt lide, at man har sådan noget lidt oversized på, når man træner. Men det her, det er bare sådan lidt igen en crop t-shirt, og så har den faktisk også sådan lidt et bredt bånd her for neden, hvilket er meget godt kan lide. Det er sådan en flot detalje. Og så hernede af ærmerne, der står der så også I Can I Will. Og den her, den har jeg i en størrelse medium. Så har jeg endnu en trænings t-shirt, og den her, den er sådan lidt strammere i det, men den er sort, og den er pæn. Den har også lidt sådan en V-udskæring her, og den har jeg også i en størrelse medium. Jeg kan generelt rigtig godt lide at bruge medium. Jeg er normalt en medium, så sådan, hvis I lige tænker på størrelser og sådan noget med hensyn til jer selv, så er det meget sådan true to size. Den samme bluse, som I så i sort, den har jeg altså også i brun, og ja, det er bare fuldstændig samme. Igen, jeg har den også i en størrelse medium, og her kan man måske lidt bedre se, at der står I Can I Will ned her ærmet. Og endnu en trænings t-shirt, den her, den har jeg faktisk allerede i hvid, og jeg er mega vild med den. Den her trænings t-shirt, den er også sådan lidt cropped i det, og den sidder bare sådan perfekt til, når man har sådan højtallet trænings shorts på. Man kan kun lige se sådan lidt af maven, det ser bare virkelig flot ud. Og den har jeg også i en størrelse medium. Det sidste, som jeg har at vise jer, det er et par træningsshorts. Jeg har dem her før, det var faktisk også dem, jeg var oppe at træne i her tidligere i dag. Som I kan se bagpå, så har de den her sådan refleksdetalje, og jeg synes bare, at den er virkelig, virkelig pæn. Altså sådan, det gør virkelig noget flot til de her bukser. Altså jeg elsker det her sæt. Det her sæt kommer jeg til at træne i næste gang, jeg skal træne. Når jeg har haft den her model af træningsshorts på fra I Can I Will, så de er også bare virkelig blevet efterspurgt. Men det er bare sådan de perfekte sådan lidt loose træningsshorts, og dem har jeg altså også i en størrelse medium. Men det var egentlig alt det, som jeg havde at vise jer fra I Can I Will den her gang. Husk, at jeg også har den her rabat kode til jer. Det er massen 20, og den vil være gyldig i en uge fra nu af. Så I har en uge til at shoppe noget lækkert nyt træningstøj, og det kan jo by the way også give en masse motivation til at begynde på at træne igen, hvis man har holdt en længere pause. Jeg mangler i hvert fald sådan lidt motivation her for tiden, så det var vildt fedt lige at få sådan en her pakke. Sådan. Klokken den er blevet lidt i 5, og jeg tænker lige, at jeg laver mig 2 rugbrødsmadder. Jeg har lige taget noget hyggetøj på her, fordi det er simpelthen så rart at have på. Resten af i dag skal jeg faktisk bare sådan få slappet lidt af og sådan. Jeg var lige sådan ret meget på farten her i starten af dagen. Men så spiser jeg nemlig bare sen aftensmad. Jeg lavede lasagne i går, så jeg har lasagne, og jeg glæder mig så. Men jeg vil i hvert fald lige få ristet 2 rugbrødder. Så har jeg lavet 2 madder her. De ser mega gode ud. Det er med noget kyllingpålæg, noget avocado, noget hytteost, noget salt og peber og noget purløg. Nu smager vi. Spitsen klarer sig. Det er også mega sundt. Jeg kan ikke finde ud af, om det er fedtet, eller om det ikke er fedtet. Jeg har i hvert fald fået elastikhår. Guys, så svæver de der 2 rugbrødsmadder, ikke? De smagte himmelsk. Altså, de smagte så godt. Hvis I ikke ved, hvad I skal tage på rugbrød, så kan I tage det der på. Jeg har også købt nogle Chris Kicks med chokolade, så dem tager jeg også lige 2 af. I går der pakkede jeg lige nogle pakker, fordi jeg har fået solgt noget af mit tøj inde på Tice. By the way, hvis I kan tjekke mig ud derinde, og I måske tænker, at jeg har noget pænt tøj, så må I hoppe ind og følge mig. Jeg hedder Louise Madsen derinde, ligesom på Instagram. Men der er faktisk nogle flere, der lige har købt noget af mig, så jeg skal lige også pakke det. Og så tænker jeg faktisk bare, at jeg går derned og afleverer det nu. Jeg skal alligevel ikke noget sådan resten af dagen. Men kan jeg nå det? Det kan jeg ikke engang nå. De lukker kl. 18. Hej. De lukker om 13 minutter.
Ej, det kan jeg ikke nå. Det overgår jeg simpelthen ikke lige for. Så må jeg gøre det i morgen. Men jeg kan i hvert fald lige pakke dem. Så fik jeg lige pakket de 4 ekstra, som var blevet solgt. Og der kommer altså også mere tøj op, fordi at jeg er ikke færdig med at rydde op i mit skab. Så der kommer mere tøj og sådan måske lidt federe tøj op. Og så sagen er den, at jeg rejser til Australien her om 2 uger. Har jeg sagt det her på YouTube? Jeg rejser sgu til Australien igen. Tager lige turen igen. Det glæder mig til. Så! Men jeg er faktisk nødt til lige at gå ud af døren igen. Jeg skal nemlig lige hen og hente en pakke, som jeg skal bruge til noget kampagneskydning i morgen. Emilie, hun er nemlig så sød at komme hjem til mig i morgen for at hjælpe mig med at tage nogle billeder til en kampagne på Instagram. Det er det, der skal ske, så jeg tænker bare, at jeg henter den i dag, så det er klar i morgen. Så skal jeg ikke tænke på det. Det bliver jeg glad for i morgen. Klokken den er faktisk lige præcis blevet 19 i det her sekund, jeg lige siger det her. Og jeg har siddet her på min computer. Jeg har lige haft nogle mails, jeg skulle kigge på, noget administrativt arbejde. Jeg skal lige betale nogle regninger. Og kæft, det er dyrt. Jamen, det er bare... Det er dyrt at leve. Jeg har købt noget tøj, og det har jeg virkelig gjort i lang tid. Og jeg har købt nogle Carhartt bukser og sådan et fedt jogging-sæt fra Asos. Det der jogging-sæt, det er fordi, jeg skulle rejse, og tænkte jeg, Så har jeg også købt det her på Zalando. Jeg har købt nogle fede Nike-sko, vitterligt i sådan beige. Jeg synes, de ser sygt seje ud. Jeg har købt en kasket, og så har jeg købt sådan en crossover skuldertaske fra Nike. Og så har jeg købt sådan en vægreol, fordi Myrna lige har købt 2 til sin lejlighed, og så fik jeg bare inspiration, for jeg synes, det gav sådan virkelig en hjemlig vibe. Jeg har i hvert fald købt den her vægreol, og jeg skal også lige vise jer, hvor den skal hænge. Det er den her vægreol for noget, der hedder Boligcenter. Og så skal jeg have vægreolen til at hænge her. Den kan lige akkurat hænge her med målene. Så det er mega luksus. Og så får jeg også et gulvtæppe under her. Så føler jeg bare sådan, at det bliver sådan lidt hjemligt. Så gør sådan en kogebøger og sådan noget ting hæng liggende her. Klokken nu, den er blevet 9:20. Og det er sådan først nu, at jeg er blevet sulten. Så jeg tænker lige, at jeg vil tænde min ovn. I går, der lavede jeg nemlig lasagne, hvilket er mega lækkert. Jeg spiste seriøst alt det der. Jeg spiste en tredjedel lasagne i går. Men jeg tager den her ind i ovnen. For lige at varme den. Seriøst, jeg synes, eller sådan, jeg føler virkelig ikke, at jeg er den eneste, men der er nok heller ikke så mange, der snakker om det her. Fordi sådan, det er meget dansk ikke at snakke om sådan penge og økonomi og sådan, ja. Jeg synes bare, at det er virkelig forvirrende det hele. Og jeg synes, det er mega ærgerligt, at man ikke har haft om det sådan, som et fag i skolen, eller sådan på en eller anden måde har sådan et kursus i ens liv, hvor man lærer om tingene. Jeg synes i hvert fald, det er virkelig svært, alt det der med skat og moms og forsikringer og regninger og e-boks og altså, jeg skal komme efter dig. Altså, jeg synes virkelig, det er dyrt at leve, og sådan, det er dyrt at handle, og sådan, alt er bare blevet så dyrt. Fordi at inflationen sker i Danmark og sådan noget, så sætter alle deres priser op. Men os, der sådan er forbrugere, vi får ikke højere løn. Tværtimod. Og sådan, jeg vil bare gerne have sådan noget. Det skal bare sådan, det skal bare fungere sådan. Jeg skal bare vide, at sådan, jeg er okay sådan. Og sådan, jeg betaler moms og alt det der, men det er så underligt. Jeg fatter stadig ikke, hvad moms er. Hvis nu jeg laver et arbejde for, lad os sige, 10.000 kroner, så får jeg 25% oveni. Det ved jeg ikke lige, hvor meget er. Men jeg får i hvert fald nogle penge oveni, som jeg sådan skal beholde i 3 måneder, for så at betale dem igen. Prøv at, jeg forstår ikke, hvorfor jeg skal have de der penge. Jeg synes bare, det er svært. Og det tror jeg også, der er andre, der synes, at det er totalt forvirrende og svært. Men yes, jeg glæder mig til, min lasagne er done. Jeg sidder lige og får mig noget lækkert lasagne. Jeg har allerede spist ret meget af den, men den smager godt nok godt. Og så sidder jeg ellers bare og ser Sommerdrømme på TV2. Man kender jo lidt de 2, der er med fra Natashas vlogs. Og så synes jeg bare, det er et hyggeligt program. Det er jo onsdag i dag, og der kommer snigpremiere afsnit ud hver onsdag. Så jeg skal faktisk til at i seng, og jeg tænker, at jeg vil slutte den her vlog af. Det har været super hyggeligt at sådan have med i dag, til trods for, at det har været en mega kaosdag, føler jeg lidt. Fordi sådan, jeg har bare været sådan helt forvirret hele den her dag. Det har været sådan lidt underligt, og det bare sådan regnet hele dagen. Og sådan, jeg ved ikke, jeg føler bare, at man bliver sådan lidt mærkelig i hovedet af, når vejret også er mærkeligt. Husk, at jeg har den her rabatkode til I Can I Will. Det vil stå nede i beskrivelseboksen. Og så hvis I har set hele vejen hertil, så vil jeg gerne have, at I går ned i kommentaren og skriver, hvor mange der bor i jeres husstand lige nu. Det vil sige, hvis du bor alene, altså bor ude og flytter ud og bor alene, så er det bare én. Hvis du for eksempel bor ude med nogle roomies, så skal du skrive, hvor mange I er i husstanden. Og hvis du bor hjemme med din familie, så er det jo med, hvor mange der er i din familie. Det synes jeg bare kunne være ret hyggeligt, og så kan man sådan fornemme, hvor mange der bor sammen eller sådan det. Det skal gå ned og skrive det. Hvis I gør det, så ved jeg nemlig, at I har set hele vejen hertil, og det vil jeg selvfølgelig super gerne mange gange tak jer for. Så jeg vil like-react din kommentar. Og så har jeg egentlig ikke så meget mere at sige, end at jeg håber selvfølgelig, at vi ses i alle mine nye fremtidsvideoer. Hej hej!